Du lytter til podcasten Kuren mod stress. En podcast for dig, der ønsker at holde stressen langt på afstand, og i stedet lade glæden og meningen fylde i dit liv. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Jeg er forfatter og coach med speciale i stresshåndtering, og har siden 2006 guidet hundredvis af mennesker og arbejdspladser ud af stress. Jeg glæder mig til også at dele min viden med dig og inspirere dig til at leve et stressfrit liv. Hjertelig velkommen indenfor. I denne episode sætter jeg fokus på to sejlede stressmyter, der ofte forvirrer og mange gange også er med til at gøre stressen endnu værre. Som det altid gælder med myter, bunder de i manglende viden og overleverede fortællinger baseret på subjektive holdninger, idéer og oplevelser. Dit med i denne episode er Korn mod stress, og lad os sammen gøre op med to forvirrende myter om stress. Velkommen til denne uges episode af Korn mod stress podcasten. Tak fordi du lytter med. Jeg håber, det er værdifuldt for dig, og jeg håber, at du er klar til at lytte til endnu et vigtigt emne, synes jeg, fordi i dag vil jeg nemlig sætte fokus på nogle af de myter, der er om stress. Stress har i mange år været meget tabubelagt. Og øh, hvis jeg kigger tilbage på, da jeg startede med at arbejde med stresshantering for øh, mere end 18 år siden, der var der meget tabu om stress, og det var sådan lidt åh, noget, man ikke rigtig ville invitere nogen ud på virksomheden til at tale om, fordi så kunne det være, at der bare kom endnu mere stress. Og øhm, det var ikke sådan rigtig øh, et emne, det var så smart at sætte fokus på. Det har heldigvis ændret sig den del, så jeg oplever, at der i dag er en langt større åbenhed for at tale om stress og en interesse i at forebygge stress. Også fordi man måske er blevet mere og mere klar over, hvor dyrt stress i virkeligheden er for en arbejdsplads, for en virksomhed. Det har store, store økonomiske, men jo også store menneskelige omkostninger. Så der er rigtig mange gode grunde til at forebygge stress og tage det i opløbet og gøre, gør, hvad man kan. Men også at have en, en viden om stress, der gør, at man så faktisk kan hjælpe hvis stress alligevel opstår. Stress kan jo også opstå af udfordringer på hjemmefronten, ting i privatlivet, som man som arbejdsplads ikke har nogen kontrol over eller kan gøre noget ved. Men det, at man så har forståelsen for, hvad der sker, og man har viden til at skabe nogle rammer, der alligevel kan hjælpe den stressramte, kan være en, en rigtig, rigtig stor hjælp. Og derfor vil jeg gerne sætte øh, fokus, som sagt, på nogle af de myter, der er om stress. Fordi de her myter er jo med til at skabe nogle misforståelser om stress og gøre det svært for den stressramte og faktisk også gør det svært for dem omkring den stressramte, som står og gerne vil hjælpe og øh, ja, gøre det, det bedste, øh, de nu kan. Og øh, en af de her myter, måske sådan en af de virkelig sejlede myter, er den, som hedder, tag dig nu sammen, eller kan du ikke bare tage dig lidt sammen? Så vi kunne kalde den, tag dig sammen myten. Og måske er du selv stødt ind i den. hvis du selv har været stressramt, har du måske lige frem hørt andre sige det her til dig, Øh, tror du ikke bare lige, at du skal tage dig lidt sammen? Eller hvis du lige bider tænderne lidt sammen og lige giver dig lidt ekstra, så går det hele nok. Eller du har måske sagt det til dig selv. Men det kan også være, at du har været øh, i, en, øh, i nærheden af en stressramt. Du har haft en stressramt i dine nære omgivelser. Og sådan stille inde i dig selv tænkt, Åh, kunne han ikke bare tage sig lidt sammen? Eller er det ikke på tide, at hun begynder at tage sig lidt sammen og komme op af sofaen og komme i gang? Der er i hvert fald mange, der gennem tiden har tænkt sådan, og formentlig også mange, der stadig gør. Jeg møder det i hvert fald stadigvæk, den her holdning til, at stress er lidt noget pjat og lidt sådan for de dogne og, øhm, og dem, der ikke sådan rigtig kan klare mosten. Så lad os lige starte med at få et far der banen, fordi at dem, der <tryk> typisk rammes af stress, er stærke, meget loyale, meget arbejdsomme mennesker. Det er mennesker, der har været stærke i alt for lang tid, og derfor har de fået stress. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Så når de her mennesker bliver tvunget til at lægge sig på sofaen, tvunget til at være hjemme i en given periode, fordi de simpelthen ikke kan præstere på arbejdspladsen, så er der faktisk ikke noget, de heller ville, end at kunne tage sig sammen. Så det er en vigtig, vigtig pointe. Jeg har endnu ikke mødt en stressramt, og jeg har mødt mange hundredvis gennem årene. Jeg har endnu ikke mødt en, der ikke bare ønskede at kunne præstere på samme niveau, som han eller hun plejede at gøre. Så, så det der med, at, øh, at det er rart at lægge sig derhjemme på sofaen, og ikke kun noget, og, og man sådan kører lidt på frihjul, som jeg også nogle gange kan høre rundt omkring. Kolleger, der måske siger, eller har den her følelse af, at nu kører hun nok lidt på frijul, og trækker den lidt ekstra, det har intet på sig. Der er ikke noget, der stressramte heller hellere vil, end at komme tilbage til jobbet og udføre sin vanlige rolle. Men grunden til, at det her kan opstå, hvis vi nu tager den her kollega for eksempel om, at øh, den her følelse af, at der er en, der kører på frijul, og, og at de måske bare lige skulle tage sig lidt sammen og se at komme tilbage, er jo typisk, at kollegerne også er presset. Og når man selv er presset, det kender du måske også for dig selv, når du selv er presset, så er det meget, meget nemt at ryge ind i sådan en lidt offeragtig rolle, øh, hvor man egentlig ser andre gøre det, man i virkeligheden selv har brug for. Så, så det kunne også være, at du øh, var derhjemme og så din mand eller kone ligger over på sofaen og øh, blive virkelig, virkelig irriteret over det. Og det er sådan en rød klud i hovedet på dig, fordi i virkeligheden er det, du selv har allermest brug for. Det vil være at ligge på sofaen. Det vil være at slippe alle de praktiske opgaver. Lad den ligge, og så i stedet for gå hen og give dig selv en pause, gå hen og hvile dig. Men i stedet så bliver du ved med at presse på og tage dig af det her, alle de her praktiske ting. Og ud af øjenkrogen så ser du så din partner, slænge sig i lænestolen, eller slænge sig i sofaen, eller tage en helt øh, sikkert velfortjent øh, pause. Og, øh, og når vi får de her følelser, og man får det her, okay, det er bare for meget, og nu er der nogen, der kører på fri så er det altså ofte en rigtig, rigtig god idé lige at kigge ind af og sige, at spørge sig selv, har jeg i virkeligheden brug for at gøre det samme? Fordi det kunne meget vel være. Så, så det er jo sådan lidt en, en forklaring på den her øh, myte, der kan opstå med, at du skal bare tage dig sammen. Den kan bunde i det her med, at øh, man i virkeligheden selv er overbelastet. Og så handler det jo også rigtig meget om manglende viden om stress. At Som jeg var inde på før, hvis man kunne tage sig sammen, så havde man virkelig gjort det. Der er ikke noget, den stressramte hellere vil. Men det er jo lige præcis det, man ikke kan, når man er stressramt. Det er simpelthen ingen mulighed og den stressramte tager sig sammen, alt det han eller hun kan, og, og gør, hvad der skal til for at tage de her små fremskridt. Men stress er små skridt frem hver eneste dag, når man skal ud af det. Det er virkelig, et, hvad der kan føles som nogle små museskridt, og nogle gange føles det næsten som at gå tilbage i stedet for. Så det er ikke sådan lige sådan et kvantespring, man kan tage og sige, Nå, men nu, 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 nu byder jeg lige tænderen sammen, og så er jeg på plads og tilbage igen. Det er slet ikke sådan, det fungerer. Så husk det, hvis du hører nogen øh, bruge den her vending med, øh, ej, så han ikke bare tage sig lidt sammen, eller hvis hun nu tog sig lidt sammen, så vil hun nok være tilbage næste uge. Så husk de her ting omkring stress. Husk det også rigtig meget, hvis du har tendens til at bruge det over for dig selv. Fordi nogle gange, så kan vi jo være vores egen værste fjende. Så vi behøver ikke andre sådan til at holde os nede, og andre til at fortælle os, at nu er der da vist på tide, at vi kommer op af den her sofa og, og tager os lidt sammen. Nej, det er vi rigtig gode til selv en gang imellem. Så læg mærke også til din egen indre stemme. Hvad er det, du siger til dig selv? Svinger du pisken over nakken på dig selv på en hård og ukærlig måde? Eller hvad er det for en dialog, der foregår inde i dig? Faktisk er det sådan, at jo mere hård og ukærlig du er mod dig selv, jo mere trækker du faktisk stressen i langdrag. Så hvis du sidder og af stress lige nu og, og, og gerne vil ud af den, og det tænker jeg, at du gør, fordi det, er, det, det vil vi alle sammen gerne, hvis vi sidder i den situation. Jamen så er um, noget af det allerbedste, du kan gøre og sådan lidt også en, og en genvej til at komme hurtigere ud af den her negative tilstand, det er faktisk at begynde at tale kærligt til dig selv. Og, og du må selvfølgelig gerne øh, presse dig selv, men jeg vil hellere kalde det hæppe på dig selv. Opmundre dig selv. Tal pænt til dig selv, ligesom du er sådan et lille barn, som øh, hvis du har selv har børn, eller har set et barn, der tager sit første skridt, og alle voksne er fuldstændig begejstrede over det her skridt, som barnet har taget, og barnet så falder barnet, og alle opmuntrer barnet og klapper og hæpper på sidelinjen, for at barnet skal rejse op igen. Og, øh, og til sidst kan barnet gå. Øh, hvis det nu var, at det her barn ikke var blevet mødt på den her måde. Barnet havde taget sit første skridt og falder, og så bliver det fordømt og skældt ud og nedgjort og kritiseret, så er det ikke sikkert, at det her barn kommer op og går igen. Og øh, nu er vi selvfølgelig ikke børn mere som voksne, men det er alligevel det samme, der gør sig gældende her, at jo mere du egentlig holder dig selv i den her meget hårde snor og kritiserer dig selv, jo sværere bliver det for dig at gå fremad. Så du skal huske på det her billede af, at den her opmundring, det lille barn kan få, når det lærer at gå selv, eller spise selv, eller sige det første ord, hvad det nu kan være. Den her store begejstring, der er blandt de voksne. Den samme tilgang er rigtig god at give dig selv i processen ud af stress. Så godt som du nu kan gøre det. For jo mere du hæpper på dig selv, jo mere kærligt du taler til dig selv, jamen jo hurtigere går det fremad, for jo mere slapper dit system af, og jo mere finder systemet ud af, jamen der er alt er godt, jeg kan godt slappe af. Det er tilsyneladende rigtigt, det jeg gør. Det er sådan, vores system tænker, når vi taler kærligt til det. Så, men hvis vi taler ukærligt til det og har den her kritik, så tænker systemet det modsatte. Hov, der må være noget helt galt her, der må være fare på færre. Og det er egentlig nok til at fastholde systemet i en stressfyldt tilstand. Så det var lidt om den første myte, altså den her myte om, vi bare skal tage os sammen, når vi er stress, fordi så kommer vi hurtigt ud af det. Myten har jo øvrigt også at gøre med vores eget verdensbillede, at vi sådan trækker vores eget verdensbillede ned over hovedet på andre, og tror, at det, som er rigtigt for os selv, det kan da godt være at den situation, vi lige selv er i i øjeblikket, at der vil det være. Øh, det, der skulle til, hvis man ikke er for alvor stressramt, eller måske slet ikke ved, hvad stress er, at så kunne det da godt være, at vi trængte til at tage os lidt sammen. Men det billede kan vi ikke bare sådan automatisk trække ned over hovedet på andre. Det skal vi også huske i den her proces. Så det var myte 1. Myte 2 handler om, at det er en holdning til, at det gælder om at komme tilbage på arbejdspladsen så hurtigt, som det overhovedet er muligt hvis man er syg med stress. Og jeg tror, at den her myte eller misforståelse, vil jeg snart kalde det, bunder i nogle undersøgelser, som viser, at der er nogle stressramte, som faktisk ikke vender tilbage til arbejdsmarkedet efter stress. Og, øh, og derfor er der selvfølgelig øh, noget sandhed i det. Men det er kun nogle stressramte, også at længe man har en god dialog med sin arbejdsplads, en god dialog med sin leder, at, og at man måske er i et øh, forløb, man får hjælp via en stresskode øh, enten privat, eller det kan være noget arbejdspladsen har stillet til rådighed, eller man, øh, det kan være noget kommunalt, noget fra, øh, fra ned fra kommunen, men, hvor man har fået hjælp. Øh, altså at man er i et forløb på den ene eller anden måde, jamen så er man på vej ud af stressen, og så skal man nok komme tilbage igen. Og hurtigt tilbage er ikke nødvendigvis godt tilbage. Især ikke, hvis stressen er opstået af arbejdsrelaterede årsager, hvilket en stor del af stress er. For i det tilfælde, der vil vores system forbinde arbejdspladsen med noget farligt, og nervesystemet vil blive påvirket hver eneste gang, det kommer i kontakt med nervesystemet. Så det kræver altså tid til, at nervesystemet kan falde til ro, før vi igen kan blive konfronteret med arbejdspladsen. Og det er så klogt at give den tid. Og det kan være individuelt fra person til person, også alt efter hvor alvorlig stressen har været, hvor lang tid der skal til her. Men to måneder er i en stress sammenhæng ikke særlig lang tid. Så hvis man nu, det bliver for langt, man skal komme tilbage efter fire dage, så vil man komme tilbage med et nervesystem, som er fuldstændig op i alarmzone. Og det vil være så godt som umuligt at finde ind i den gode rytme igen. Så det her med at trække sig, give tid, plads og ro til, at nervesystemet kan falde ned igen, komme i balance igen, og i øvrigt stille og roligt begynde at arbejde med nogle forebyggende teknikker også, det er rigtig, rigtig godt givet ud. Så Hurtigt tilbage er ikke nødvendigvis godt tilbage. Meget vigtig pointe. Det er faktisk meget bedre at give den tid, det skal have, fordi der sker også nogle gange det, at man øh, også, øh, fordi man gerne vil selv og gerne vil tilbage og præstere, ligesom jeg var inde på lidt tidligere, faktisk starter på arbejde, før man sådan er helt klar til det. Og her risikerer man altså, at det giver tilbageslag, sådan man bliver sygemeldt igen. Og den her anden sygemelding kan typisk blive hårdere end den første sygemelding, og måske endda også længere. Og så er vi jo lige vidt, så i stedet for at man havde givet de her 14 dage eller måske en måned ekstra, ryger vi måske ud i en lang sygemelding igen. Så det, der er allervigtigst, for det første er der ikke nogen regel, der gælder for alle her, for det kan være meget individuelt, hvor længe det tager at arbejde sig ud af stress. Og i næste episode kommer jeg nærmere ind på, hvor længe en stresssygemelding typisk tager, og hvornår er det er relevant at have den her stresssygemelding, og hvordan du kommer godt i gang på arbejde igen. Men, og det er selvfølgelig igen nogle jeg kommer med der, fordi som sagt er der ikke sådan en fuldstændig eksakt formel, der kan bruges for alle. Det gælder virkelig om at lytte til sin egen krop og finde ud af, hvornår jeg er klar til at komme tilbage, og så starte stille og roligt op. Så det, der kan være rigtigt for den ene, er ikke nødvendigvis rigtigt for den anden. Men jo mere man kan arbejde med sig selv, arbejde med sin krop, øh, jo bedre samarbejde man har med sin arbejdsplads og en stressafhjælper i den her proces, jamen øh, jo bedre kommer man også tilbage på arbejdet igen øh, på en langtidsholdbar måde, for det er jo også vigtigt. Det handler jo ikke kun om at komme tilbage på arbejdet, det handler også om at komme godt tilbage på arbejdet. Så igen husk det her, hvis du støder ind i den her myte om, at det bare handler om at komme tilbage så hurtigt som muligt, fordi ellers kommer man aldrig nogensinde tilbage. Nej, det er bestemt ikke en, en, en regel, vi kan gøre gældende sådan generelt set for alle, og faktisk er der meget lidt om det. Der er nogle få, det gælder for dem. Det er typisk folk, som ikke får noget hjælp, som har en dårlig relation til deres arbejdsplads, og som måske alligevel alligevel ville være faldet ud af arbejdsmarkedet. Så her er det selvfølgelig også relevant med, med noget god hjælp og nogle tiltag, men det kan være, at det skal være en helt anden karakter. Det var, hvad jeg havde til dig i dagens episode af Korn mod stress. Jeg håber, det har været givsigt for dig og værdifuldt for dig at lytte med, og jeg håber, du vil være med til at hvad skal man sige, bringe de her budskaber og myterne ud i verden, sådan at vi alle sammen kan komme bedst ud af stress, hvis vi bliver ramt af det, men også forebygge det på bedste vis. Du lyttede til podcasten Kuren mod stress. Podcasten, der giver dig viden og inspiration til at leve et liv uden stress. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Du kan læse meget mere om mit arbejde med stress og stresshåndtering på lisbethfruensgaard.dk. Tak fordi du lyttede med.